Jeg er her stadig. Rigtig, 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 rigtig mange af jer har spurgt mig, om jeg kunne tænke mig at lave noget info omkring Milwaukee's M18 batterier. Og selvfølgelig vil jeg det. Det krævede bare lige, at jeg havde et større udvalg, end jeg havde i forvejen. Det har jeg nu. Så lad os lige snakke ganske, ganske, ganske kort, inden vi går videre, om hvad de her batterier det er for noget. Nu lægger jeg lige et par maskiner her til side. Så tager vi et par batterier. Vi har lidt forskelligt at gøre med her i dag. Nu skal jeg lige have dem til at stå, så det ser fornuftigt ud. Sådan her. Det her lineup af batterier er nok noget nær det mest almindelige, vi finder ude i Milwaukee-butikkerne, på Milwaukees hjemmeside, i de her forskellige sæt, vi køber. Lige på nær et. Vi kan godt, nogle af os købe, lad os sige et sæt, hvor vi køber den her FPD2 med en lader og to batterier. Det kan godt være 4 amperes batterier. Den gamle version her. Og nu siger jeg gammel. Det er ikke fordi, den er outdated. Overhovedet ikke. Det her er det klassiske 5 amperes batteri, de fleste af os ved, hvad er. M18, 5 ampere, bum, slut. Følger med rigtig mange både maskinsæt og enkeltmaskiner, vi køber. Når vi så ser ved siden af, så begynder vi at bevæge os op i det, der hedder high output. Her er en 3'er, en 5,5'er, en 8'er og en 12'er. Og hvad betyder alt det her? I grove, grove, grove træk, så lad os prøve at tage den. Det her gamle batteri, fantastisk, fungerer præcis til de her maskiner, det er købt sammen med. Så kommer vi op i high output. Det her, de leverer op til 50% mere power på udvalgte maskiner. Jeg skal nok komme tilbage til det. Og faktisk næsten endnu vigtigere, så kører de 50% køligere end de gamle her. Nogen har oplevet, jeg har snakket med rigtig, rigtig, rigtig mange, der kører på de gamle batterier her, så kører de noget bajonetsave, eller de kører noget, you name it, et eller andet, og batterierne bliver varme. Og det er klart, det gør batterier, når de bliver brugt i timevis. Tilbage i laderen, ud af laderen, kører i timevis igen, tilbage i laderen, ud af laderen. Slut, færdig. Godt. Hvad er forskellen på dem her, når vi lige kigger sådan speks på dem? Jeg har valgt at skrive det ned, fordi jeg skulle lige huske det. De gamle batterier her, de kører med nogle celler, der hedder 18.650 celler. Og de har en størrelse på 18x65 mm. De nye, de kører 21.700 celler og hedder derfor 21x70 mm. Så batteriet er en my bredere end de gamle, og det er lidt længere. Men det er kun en fordel for os. Det er kun en fordel. Godt, så bliver jeg tit spurgt, hvor lang tid lever de, hvor godt kører de, og hvordan lader vi dem, og hvad gør vi, og bla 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 bla, alle de her ting. Mange af os ved, at der findes 3 sådan gængse ladere, vi kan komme i nærheden af. Der er den gamle lader, den sådan, jeg vil kalde den en langsom lader, en standard lader, almindelig lader. Så har vi rapidladeren, som jo er deres hurtige lader. Så har vi superladeren, som er, jamen der ligger, jeg skal nok lige linke til i beskrivelsen her, der linker jeg lige en video, hvor jeg lader 2 12 amperes batterier. Et på en rapidlader og et på en superlader. Og testen vil overraske jer rigtig meget. Og inden flere af jer springer til tasterne og siger, de batterierne kan ikke holde til at blive ladet hurtigt. Jo og nej. Det her batteri er på ingen måde glad for at blive sat i superladeren. Det er jeg ikke sikker på, at det vil holde ret lang tid til. Jeg bruger kun superlader eller rapidlader på de her sådan almindelige. Og jeg har ikke noget mindre end 5'eren i de gamle batterier her. Det ryger kun i rapidladeren. De her til gengæld, de er designet til at komme i superladeren. Og jeg kan fortælle dig, eller fortælle jer, at sådan et 12 amperes batteri her, når det er helt fladt, som i helt fladt, så kan jeg lade det på under en time i superladeren, hvor det tager næsten 2 i rapidladeren. Og ja, jeg var så lynende intelligent tilbage i sommer,
at lave en test, og mange af jer ved, at jeg bruger min telefon til at filme det her med. Der lavede jeg en test, hvor de røg i hver sin lader, de her batterier her. Begge to helt flade, røg i laderen. Jeg havde så bare ikke lige taget højde for, at den telefon der, det er min main telefon. Så den stod her i værkstedet og filmede i 2 timer, før jeg kunne komme i nærheden af den igen. Så finder man ud af, hvor afhængig man er af sin telefon nu om dagen. Men det er ikke det, det her det handler om. Jeg smider videoen ned, så kan I selv lige prøve at se den, fordi jeg var imponeret over det. Men det der med, at men de må ikke lade hurtigt, de må ikke... Jo, de her... high-output batterier, de må gerne komme i superladeren. Det er det, superladeren blev lavet til, det er de her batterier her. Hurtiglader og standardlader, go. Hurtiglader eller superlader, go. Godt. Når det så er sagt, så er der en generel misforståelse derude på, hvad vi skal bruge vores batterier til. Jeg snakker med rigtig mange mennesker i kvæg af det, jeg laver her. Jeg får mange beskeder, jeg får mange henvendelser, jeg bliver henvendt til, når jeg er ude i butikkerne. Alle de her ting her, og jeg svarer rigtig gerne på jeres spørgsmål. Det kan godt være, at jeg engang imellem ikke lige kommer til jeres spørgsmål i løbet af det første døgn eller to. Jeg skal nok komme til det. Jeg svarer altid. Og hvis ikke jeg kan svare, så finder jeg et svar. Og hvis ikke jeg kan finde et svar, så får I at vide, det ved jeg simpelthen ikke. Fordi, igen, jeg har nævnt det rigtig mange gange. Når jeg laver det her, jeg er ikke betalt på nogen måder for at stå og sige, overhovedet ikke. Tværtimod, så dem, der låner mig værktøjet, siger til mig gentagende gange, hey, vi har brug for, at du er ærlig. Hvis der er noget, du ikke kan lide, sig det. Hvis der er noget, der skulle laves om, sig det. Og det er det, jeg gør. Jeg ved godt, at 9,5-9,9 gange ud af 10, der er jeg rigtig tilfreds med det, der er lavet på forhånd. Det er meget, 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 meget få maskiner, jeg har haft inde, hvor jeg har tænkt, der er en ændring, vi kunne lave der. Men, godt, hvad bruger vi det her batteri til? Det er klassiske 5 ampere her. Det kan jeg bruge her på, for eksempel. Det er jo det, den er købt til. Den maskine, der blev købt sammen med 2 af de her batterier, og sammen med den her i øvrigt, så købte jeg det sæt med 2 batterier og en hurtiglader. Men er det så mit foretrukne batteri, der er på? Nej, det er det ikke. Det er faktisk ham her. 3 ampere. Og der er 2 grunde. Jeg har mindst lige så meget power, som jeg har i det her 5 ampere. Jeg har lige så lang køretid, synes jeg, føler jeg. Det vejer mindre, men det har større footprint. Det vil sige, at maskinen står faktisk bedre. Jeg kan sådan lidt mere kaste maskinen frem, når det er. Den står bedre, fordi at vi har altså en større flade hernede. Så lige prøve at vise jer det. Jeg skal lige prøve at holde det rigtigt. Jeg håber, I kan fornemme det, at det altså er lidt større, både i bredde og i længde. Okay, men hvad er det så, folk de misforstår tit i forhold til de her high-output batterier? Jamen, det er der. Nu skal I prøve at høre. Nu har jeg lige valgt at stille min HOSALC, min Rocket Tower Light, min 6000 lumen lystårn her, M18. Det har jeg stillet frem, og det har jeg af en grund. Nu kan jeg ikke lige stille op på bordet, fordi... Okay, jeg lige nok til at have det her. Det kan jeg da. Godt. En maskine som den her. Nu kalder jeg det en maskine, fordi det er batteridrevet værktøj. For det første, så står der ikke fuel nogen steder på det. Det er egentlig irrelevant lige nu. For det andet, så er det her, det er 6000 lumen, om vi vil det eller ej. Så om jeg sætter det her i, eller det her, eller det her, så har jeg ikke mere power i lysenheden. Der kommer ikke lige pludselig 10.000 lumen ud, ved jeg sætter det her batteri på. Det er fuldstændig det samme. Det der, det der, det der, det der, det der. Ingen forskel. Eneste forskel der er, det er, at jeg vælger for eksempel tit at bruge enten 12'eren eller 8'eren på mit lystårn, fordi så har jeg ampere-timerne. Det er ikke nødvendigt. Jeg kan sagtens sætte det her i, eller det her. Det gør ikke noget. Nu tager jeg lige ned igen, så jeg kan være her. Så har vi for eksempel sådan noget som min Packer Radio. Et nyt Milwaukee-produkt. Det har ikke været på markedet længe. Mange tænker, okay, det må have behov for de her lidt store og voldsomme high-up på batterier. Forkert. Igen bruger jeg et 8'er på det. Udelukkende fordi, så skal jeg ikke skifte det hele tiden. Men
Spiller den lige så højt og lige så godt på det her? Ja, det gør den da. For den er ikke designet til high output. Den er bare designet til at køre og spille og whoopty, alle de her ting. Godt, jamen hvorfor nævner vi så de her ting? Hvorfor snakker vi om det? Det er fordi, det er vigtigt at forstå, hvornår der er behov for den her slags batterier her. Det synes jeg i hvert fald. Nu har jeg en kapgæringssave til at stå. Jeg har en bordsave. I har set videoerne på dem. Hvad batteri vil jeg køre der på? Der er et batteri, jeg altid vælger. Og det er det der. 12 amperes high output. Det gør jeg af en bestemt grund. Jeg kunne godt have taget det her. Og jeg har også prøvet at køre på det der. Jeg kan mærke forskel. Jeg kan mærke forskellen i poweren på de to batterier her. Fordi begge maskiner er fuel-udgaver. Så de er jo designet til at snakke sammen med batteriet. Det er jo det, der er så fantastisk ved det her fuel. Det er, at det er lavet, så batterier og maskinen taler sammen hele tiden. Har vi brug for mere power? Overopheder vi? Vil vi skrue ned i power? Alle de her ting, det snakker sammen. Og det er så vigtigt. Det er så vigtigt. Så de to batterier her er jo selvfølgelig foretrukken, men mest det der. Render det der tør, og jeg kun har det her tilbage, så kan jeg godt køre de sidste par snit i min 305 mm kapgæringssave og min borundsave. Dem kan jeg godt køre på det der. Men fra starten af, hvis jeg har et opladet 12'er, så ryger 12'er i. Godt. Nu er vi her ved fuelmaskinerne. Nu har I jo efterhånden set mig bruge og referere og tale rigtig meget om den her FID2. Og der sagde jeg jo lige før, at mit 3 ampere her, det er favoritten. Jeg har desværre kun ét, og det gør det lidt træls i forhold til det der med at lade og med at lige at sørge for, at det altid er opladet. Og jeg ved godt, mange af jer stadigvæk tror, at jeg bare står heroppe i værkstedet og hygger mig. Det er altså ikke altid, det er ikke altid sådan, det fungerer. Men det batteri her, det 3 ampere, det fungerer og giver mindst, hvis ikke mere power, end det her 5'er gør. Ja, de her high output batterier, de er en del dyrere. Men du får det mere ud af dem. Fordi din maskine bliver ikke varm. Din batteri bliver ikke varm. Ikke på samme måde. Selvfølgelig kan du stadig knokle og knokle og knokle og knokle og knokle en forårs- eller sommerdag. Og du vil kunne opleve, at der bliver noget varme. Det, der er smart ved de her high output, det er, at de er mere intelligente. Og de er hurtigere til at snakke sammen med maskinen i forhold til, hvornår bliver vi for varme. Shut down. Sluk. Vi er færdige for i dag. Vi holder i hvert fald lige et par timers pause, og så køler vi ned. Tag en anden maskine, et andet batteri videre. Så er der selvfølgelig mange, jeg har snakket med rigtig mange, desværre, som de tænkte, ved du hvad, nu har jeg sådan et par maskiner her, og jeg skal ud og have noget nyt batteri. Jeg vil prøve det der high output. Fint, stå der løs, gør det. Jeg synes, det er fedt, for det fungerer. Så kommer de hjem, og så har de købt det 12 ampere. For det første, så kan vi jo godt blive enige om, at det her, det ser sindssygt ud. Det ser voldsomt ud. Der vil jeg gerne være den første til at sige, jo, jeg er spinkel, jeg er slank, jeg er ikke stor og muskuløs og sindssyg håndværker og alle de her ting. Jeg er rimelig senestærk, det er så fint nok. Aldrig i min vildeste fantasi kunne jeg finde på at bruge et redskab som det her med 12 ampere på. Aldrig. Så skulle det være, fordi alle mine batterier var lavet tørre, jeg skulle skrue en skrue i. Det er simpelthen for voldsomt og for stort og for tungt at stå med. Og jeg har valgt at tage konens køkkenvægt med herover. Hun ved det ikke, så I skal lige lade være med at ikke sige noget. Nu prøver vi lige at gøre sådan her. Så prøver vi at tage et almindeligt 5'er her. Det vejer 727 gram. Nå, hvad så med det her 3'er her? Det vejer 595 gram. Nå, men så har vi jo lige pludselig sparet næsten 1,5 gram. Så prøver vi lige at tage et 12'er. Det vejer 1543 gram. Så kan I jo selv regne det ud. Tager vi den her FID2 her med 3'er på, som jeg godt kan lide at bruge, så vejer vi 1605 gram. 1605. Så er det dem, der tager det her. Så vejer vi 2553, så næsten et kilo mere, 900 gram mere, næsten et kilo, mere du står med i hånden. Ah, sådan fungerer det altså ikke. Godt, jeg har valgt også at lægge min FPD2 her frem. Og det har jeg, fordi igen er træeren nok det, jeg tyrer mest til. Jeg bor rigtig meget i træ med den her.
Jeg har hængt et par billeder op inde i huset, hvor det har været i beton. Der er der et andet batteri, jeg vælger. Der vælger jeg det her 5,5'eren. Nu stiller jeg den lige på vægten, ikke fordi vi skal veje den lige nu. Men der bruger jeg altså det her. Det giver lige det ekstra umf, når du skal ind i beton og rigtig hårde materialer. Det her er fint nok til, når du står og bor i rustfri og jern og HI-bjælker, alt det der. Det har jeg ingen problemer med. Og runtime på det her er minimum lige så lang, som det er på det her. Jeg ved godt, det her det er sådan lidt en informationsvideo, men jeg synes, at den underlyne med den er vigtig. Godt. Så har vi nogle forskellige ting, jeg har snakket med nogle andre om. Så er folk sådan lidt i tvivl. Jamen, jeg gider ikke have en... Jeg vil gerne have en 5,5'er på min maskine, men jeg vil ikke have en 8'er, fordi 8'eren er simpelthen for stor. Så skal jeg være den første til at sige, flyt lige badevægten til side. Så håber jeg inderligt, at I kan se det her. Der er ingen størrelsesforskel. 8 og 5,5 er bygget på det samme hus. Og jeg kan lige prøve. Jeg har ikke selv prøvet det her endnu. En 5,5'er, den vejer 1081 gram. En 8'er vejer 1065 gram. Se, det er jo sjovt. Det synes jeg var rigtig sjovt, det her. Så det her over er faktisk en lille smule tungere end det her. Om det bare er altså lige sådan en, det ved jeg ikke, hvad der er gået galt her. De vejer det samme. Skal vi ikke bare lige blive enige om, at de vejer det samme? Der er 30 gram forskel. Så når folk de står der og siger, nej, jeg vil ikke op i en 8'er, jeg synes 8'eren den er for klodset at stå med på min bajonetsave. Og det er igen et redskab, bajonetsaven, hvor du virkelig kan mærke det her high output. Og de står og siger, jeg vil godt have 5,5'er på, men jeg synes 8'eren bliver for stor og for tung. Okay. Der vil jeg jo så gerne lige være den første til at sige. Nej, det gør det ikke. Der er ikke forskel på dem. De er ens i størrelsen. Jeg havde faktisk snakken i går med en sælger. En Milwaukee-sælger, som havde været ude og sælge en maskine. Og han tilbyder manden, at han kan få et batteri med, fordi han ikke har nogen batterier. Han har købt et par Milwaukee-maskiner og en lader, men der følger ikke nogen batterier med, fordi han har købt det hele i løs. Og så siger han, så siger sælgeren, jamen jeg har et 5 ampere, du kan få med. Og der skynder køber og sige, nej, altså dem jeg har prøvet før, det har været 4 ampere, dem vil jeg gerne have, de fungerer godt for mig, og de er ikke for store. Og jeg stod sådan og kløede mig lidt i hovedet og sagde, da han fortalte historien, og siger, det kan da ikke passe, fordi mig bekendt er de samme størrelse. Og ganske rigtigt, vi tog lige fat i en 4 og en 5'er af den gamle version her. De er fuldstændig ens, vejer det samme kasse. Vi kender det jo fra alverdens produkter nu om dage. Der genbruger man jo gerne kassen. Fordi hvorfor lave en ny kasse, når man kan have det, der skal være ind i den kasse, der eksisterer i forvejen. Så de to her er altså ens, men væsentligt mindre end 3'er, væsentligt højere end, eller større end 12'er. Jeg håber, at I kan se, hvorfor jeg laver den video her. Der er simpelthen for mange, og jeg har rigtig, rigtig mange historier, der går igen med folk, der bruger forkert batterier på forkert maskiner. Non-fuel, ikke behov for high output, men til gengæld lækkert med ampere-timerne. Fuel-maskiner, 8 ud af 10 fuel-maskiner. Det er vigtigt at undersøge, hvad for nogen. Jeg har jo ikke hele sortimentet stående her, så jeg kan ikke fortælle jer, hvad for nogen af dem, der har benefits og gør sig bedre med et high output, andre end de maskiner, jeg har. Jeg kan tydeligt mærke det på begge de her maskiner. Jeg kan mærke det på begge mine save. Stiksaven har jeg ikke mærket så meget til endnu. Jeg har ikke nogen bajonetsave. Jeg kommer til at lave noget test på vinkelsliber nu. Der kommer jeg til lige at prøve, mens jeg har den hjemme, og lige lave nogle test på, hvad fungerer bedst. Jeg vil sige som tommelfingerregel, så vil jeg aldrig vælge højere end det her. Aldrig vælge højere end det her. På værktøjet, du står med i hænderne, for det er simpelthen, altså det er kun dig, det går ud over. Husk nu for alvor, at det absolut første værktøj, der giver op, det er os.
Vi skal kunne holde til at have det i hænderne. Vi skal kunne holde til at have det over hovedet. Stå bukket med det. Håndled, arm, alle de her ting. Så vi vil altid, mennesket vil altid være det værktøj, der giver op først. Elektronikken, mekanikken, den fortsætter. Så husk det nu. Lad være med at stå med en boremaskine eller en slagskruemaskine på det her. For det første, så kan vi jo godt se, at det ser sådan lidt mutantagtigt ud. Og for det andet, så er det simpelthen for tungt. I ødelægger jeres håndled på det. Og I er velkommen til at kommentere nede i kommentarfeltet og sige, hvilket batteri I vil bruge, hvis det er jer. Og så giv lige den her video her et like, hvis I synes, det var information, I havde behov for at vide det her. For mig var det her, og de mennesker, jeg lige har talt med her på det sidste, var det her en video, der gav virkelig god mening at lave. Flere celler, større celler, mere power, køligere. Der er ikke nogen ikke-fordel ved det her, med mindre at du simpelthen er så glad for, at det batteri her, det er så lille bitte, bitte, bitte. Jeg vil sige, det er ikke på noget tidspunkt været i vejen for mig, at de her high output her, de er lidt længere. Man kan fornemme det. På måden det her, det skråner på, der er high outputsene, de skråner noget mere. Så husk det nu, og så giv los. Lad være med at købe alle de her dyre high output batterier til at bruge i din lampe, hvis det er fordi, du tror, at der kommer mere power ud af lampen. Det gør der ikke. Det er bare lige en misforstået ting, der foregår derude. De her high output batterier, de er designet til fuelmaskinerne. De er designet til de store ampere timer. Ja, der kommer mange flere videoer. Og jeg ved, I er med. Jeg ved, I er med. Så husk nu, tryk på den der like-knap. Det er det eneste, I sidder derude og virkelig kan gøre for mig. Hvis I vil have, at de videoer her bliver større, jeg får noget bedre kameraudstyr, jeg får noget bedre lydudstyr, jeg får enten fjernet bilen, eller får et større rum her, så det, I kan gøre for at hjælpe mig allermest muligt, det er at følge med på kanalen og like de her videoer. Jo mere I liker dem, jo mere ser YouTube dem, og jo mere gør YouTube dem synlige for andre mennesker, og det hele, den her algoritme her, den gør, at vi kan gøre vokse større. Og når vi begynder at nærme os noget, der ligner 700, jeg vil gerne lige over 700, så kommer der også noget specielt til jer. Jeg teasede for det sidste uge, og jeg er ikke, det står klar. Det er klar til at blive givet til jer. Så siger vi ikke mere. Til en af jer derude kan blive rigtig heldig, hvis I gider hjælpe mig med at booste den her kanal her. Jeg ved godt, jeg siger det tit, men det er simpelthen så vigtigt. Jeg bruger en del tid, og jeg bruger en del penge på at lave de her videoer til jer. Fra mig til jer. Og jeg forventer intet. Jeg står ikke og siger, I skal, og I skal, og I skal. Nej. Fordi jeg gør jo det her, fordi jeg synes, det er hyggeligt. Det eneste, jeg spørger om, det er, at vi lige være søde. Og hjælpe mig lidt. Så vi kan få bredt det her ud, og få det gjort større, end det er i forvejen. Så vil den her nordjyde, godt nok bosiddende et andet sted nu, men nordjyden, han vil altså gerne fortsætte med at levere lidt videoer til jer, og også gerne forsøge at gøre dem mere spændende. Så tak. Jeg tror, det var det for i dag. Kan I have en god dag derude. Hej.